Det vi skal lave, det er suggestionstest. Jeg giver nogle forskellige eksempler på, hvad en suggestionstest kan være. Meget, meget simple, lige til at gå til for at teste, hvor modtagelig er man rent faktisk over for hypnose. Så det du skal forestille allerførst, hvis nu jeg får dig til at gøre sådan her. Sådan med hænderne, og så fletter du fingrene sammen. Og så bliver du ved med at fokusere på det punkt lige præcis her. Okay? Og jo mere du stiger på det her punkt, desto fastere og tættere bliver dine hænder. Prøv at forestille dig, ligesom er sådan en helt træstamme hele vejen ud fra skulderen, hele vejen ud til spidsen af fingrene. En træstamme, simpelthen et helt stykke stål, eller et helt stykke fast marmor, der er sat lige fra skulderen hele vejen herud. Og jo mere du fokuserer på det her punkt, desto tættere og fastere, mere smelter de sammen, så det bliver en enhed. Tættere, fastere, smallere. Prøv en dag at mærke om et øjeblik, så vil jeg begynde at mærke ned, og jo mere jeg prøver på det her, desto mere du fokuserer på det sted, desto fastere bliver det. Så om det sidder fast helt der, fuldstændig fast, stiv, fast, sådan der. Smelter sammen, smelter sammen. Bliv ved med at kigge på fokuset her. En enhed. Fuldstændig smeltet sammen. Lige meget hvad jeg gør, kan jeg ikke skille det med. Om et øjeblik, så vil jeg rent faktisk bede dig om at forsøge at skille det med. Desto mere du forsøger at skille det med, desto tættere, fastere, strammere bliver det. Først når jeg gør sådan her med min tommeltot og prikker ned og siger værsgo. Ordet værsgo og gør sådan med min tommeltot, kan du skille det med ikke et sekund før. Prøv at forsøge at skille det med. Prøv at lægge mærke til, jo mere du forsøger, desto fastere og strammere bliver det. Det kan godt blive en kende irriterende. Måske trækker man da lidt på smilebåndet, fordi det er lidt irriterende, det er lidt mærkeligt, det er lidt uvirkeligt, man rent faktisk gør det. Og prøv at lægge mærke til, hvad der sker med det samme. Jeg gør sådan her, værsgo. Hvordan er det? Det gør ondt i fingrene. Man strammer selvfølgelig, ikke? Jo.